monteringsvejledning for følgende produkter. Rækkeparket, højkantparket, mosaikparket. Måling af undergulvets overfladetemperatur foretages med laser. Måling af temperatur og luftfugtighed foretages. Måling af træfugt foretages. Trægulvet akklimatiseres i monteringsrummet. Måling af undergulvets planhed foretages. Undergulvet skrabes fri for urenheder. Undergulvet slibes. Undergulvet rengøres grundigt. Afmærkning af udgangsrække foretages. Lim påføres undergulvet. Bemærk afmærkningerne. Lækkeenhederne presses ned i den våde lim og skubbes let sammen, uden at der kommer lim op mellem stavene. Bemærk afstandsstykkerne langs vægge. Gulvet trumles straks efter monteringen og inden limen begynder at hærde. Lækkeenhederne slås tæt sammen. Efter grovslipningen og inden finpudsningen fuldspartles gulvet med trækit for lukning af mindre revner. Gulvet afslibes til passende finish. Kantsliber anvendes langs vægge. Gulvet er klar til overfladebehandling. Gulvet overfladebehandles i dette tilfælde med olie. For detaljer vedrørende monteringen henvises til de skriftlige monteringsvejledninger.